Her nedenunder, hvor vi står her, har der været en landsby med en skole og en markedsplads. Og det er flere meter under os. Så jordmasserne er kommet ned fra bjergsiden, flyttet uanede mængder af jord. Her ligger en stor rokkesten, som er røget med ned. Det er helt endnu uklart, hvor mange mennesker, der ligger begravet herinde under. Men det er rigtig mange. Vi ser triste mennesker, der går rundt ude i mudderet og leder efter deres kære. Vi står nu ude i det område, som er ramt af jordskred efter meget kraftige regnskyl. Der er 2 landsbyer, som er blevet tildækket af mudderskred. Det her det er et af stederne. Det ligger ca. 35 km fra den nærmeste provinshovedstad, hvor vi så har måttet gå de sidste 2 timer op i bjergene for at komme til det område. Det er utroligt forstemmende at se de mængder af jordmasser, som er væltet ned fra bjergsiden. Her ser vi, hvordan lokalbefolkningen og soldater fra hæren graver ned i muddermasserne i håb om at finde nogle døde kroppe. Så er uddelingen ved at gå i gang. De Røde Kors frivillige er i gang. De har fået det hele stillet op, og man har fået lister på de mennesker, som skal have sådan et kit, som jo består af præsending og nogle tæpper og noget køkkenhuskeråd og noget vand, jerrycans. Så står de overlevende her i kø